Hej allesammen, velkommen til endnu en dag. De shots, I så lige før, var blevet optaget med det her objektiv her. Det var et Ronne, han spurgte, om jeg ville låne med hjem, så jeg kunne teste. Og det er et meget gammelt objektiv, jeg ved ikke, om I kan forestille jer, men det er sindssygt gammelt. Det er et Minolta 45mm 2.0 i blænde. Det vil sige rigtig lav blænde. Det gør også, at man kan få det der lækre slørede baggrund der, og man kan hive sindssygt meget lys ind. Så det er et fucking lækkert objektiv, så der bare adapter på. I lige se den. Det er bare sådan, altså det er bare en adapter. Den gør ikke rigtig noget, ligesom den adapter, jeg har til mit Canon objektiv. Det er manuel fokus helt lortet. Der er ikke noget elektronisk i det her. Så det er lækkert nok. Det er sgu fedt nok. Men i dag, der skal jeg nogle forskellige ting. Jeg skal få samlet min stol. Jeg har fået de sidste dele. Jeg skrev til Rossi. Jeg simpelthen ikke kunne finde ud af at få den der stang ud. Jeg ved godt, der nogen, der skrev, at man skulle banke hårdt. Men jeg synes, jeg bankede hårdt nok. Jeg synes ikke, jeg kunne få den ud. Sådan også i går. Så jeg skrev til dem, og så vil de sende den der selve foden, den der, som der skal være på jorden. You know what I mean. Så skal vi samle den, så skal vi rulle op herinde. Så må vi se, hvor meget jeg kan klare med min fod. Og så, ja, så ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal. Så skal vi snakke om nogle forskellige ting. For der er også noget galt med min iPhone, som vi skal tage nu. Fordi da jeg stod op, eller jeg lå i min seng og skulle tænde på min telefon, så ville jeg lige gå ind, fordi jeg har fået en masse snaps. Og så lige pludselig, så fryser den bare, og så kan jeg ikke gøre noget. Og så lige pludselig, så viser den sådan et tandhjul, der kører sådan loading-agtigt. Og så venter jeg på den i sindssygt lang tid, måske 10-15 minutter eller sådan noget, og så tænker jeg, hvad fanden sker der? Så prøver jeg bare at slukke den, og så tænder jeg den igen, så viser den Apple-logo, og så står den bare lang tid der, og så kommer der sådan en mærkelig streg på skærmen, sygt creepy, og så går den tilbage på det der Apple-logo, og så tilbage til stregen, og sådan fortsætter den bare i sindssygt lang tid. Så tænker jeg bare sådan, fuck, hvad sker der nu? Og så går jeg ind på nettet, jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan finde noget svar på det. Og så tænkte jeg bare, fuck, nu skal jeg sikkert reinstall den egen mulig pis, hvis jeg overhovedet kan finde ud af det. Så fandt jeg ud af, at man kunne gøre det, at man kunne få den til at connecte til iTunes, selvom den gjorde det der, så skulle man bare holde den der home-knap nede. Og så imens man holder den nede, så sætter man sit stik ind til computeren. Så det gjorde jeg så, og så prøvede jeg bare at kunne opdatere den, det kunne jeg ikke rigtigt. Så nu er jeg i gang med at gendanne den, så mister jeg ret sikker på, at jeg mister alt mit data. Så det er jo, det er lidt noget pis. I kan se, den er godt i gang der med mere reinstall, tror jeg, det er, den gør. Det er det, når man gendanner den, er ret sikker på. Nu skal jeg bare installere alle de fucking apps igen, og det magter jeg bare slet ikke. Det her synes jeg ikke, jeg har lyst til, men sådan er det. Jeg har lige fået en kommentar med, at der er en, der har skrevet omkring kameraer, omkring autofokus, befokus, med at min kamera nogle gange er ude af fokus, og det tænker jeg lige hurtigt, vi snakker om. Jeg så også, der var en anden en, der skrev det her for lidt tid siden, og det er rigtigt, ja. Jeg tror, mit objektiv ikke har det særlig godt, fordi at lige starten, der autofokuserede det, sådan like a dream, men nu, der nogle gange, så lige pludselig, så går den bare helt ud af fokus, og så kommer den aldrig tilbage i fokus overhovedet. Så jeg ved ikke, hvad fanden er der galt. Jeg tror, fordi i og med, jeg bruger det hver dag, og den har fået nogle tæsk, den har jeg tabt det et par gange, og det ved jeg godt, du skal passe på mine ting, putte, men jeg passer på mine ting, jeg var så sindssygt uheldig. Og så skete der også det med, at den røg ned fra min bil, hvor jeg glemte at tage, jeg havde stillet kameraet på bilen, og så kørte jeg en lille smule, så røg kameraet også ned. Og jeg tror, det er det, at selve autofokusmotoren, der sidder i kameraet, er gået lidt i stykker. Så nogle gange så har den problemer med at autofokusere, og jeg kan ikke gøre andet, fordi jeg ikke har nogen skærm, så jeg ikke nogen idé om den er i fokus eller ej. Og jeg kan ikke sætte manuelt fokus, fordi jeg ligesom ikke kan se mig selv. Medmindre jeg står bag kameraet, og det kan jeg ligesom ikke. Så det er lidt noget lort. Jeg ved ikke, hvad jeg rigtig skal gøre. Men nu ved I det, så hvis den lige pludselig er ude af fokus, så ved I hvorfor. Fordi mit objektiv ikke har det så skide godt. Som nogle af jer ved, så vil jeg jo modtage de der penge fra den der strømforsyning der, fordi den var defekt, og dem har jeg sgu fået nu. Så nu skal jeg have bestilt en ny strømforsyning. Egentlig så havde jeg tænkt mig at købe den der Corsair, den der 750 watts, men så var der en, der skrev, at jeg skulle lade være med det, fordi Corsair de er kendt for at gå hurtigt i stykker og nemt i stykker. Og så anbefalede han EVGA-strømforsyninger, og dem har jeg faktisk også hørt om. Jeg kender dem godt, jeg ved, at der er nogen, der bruger dem, som er rigtig tilfreds med det. De ser rigtig fede ud, og de har fået gode anmeldelser osv. Så den er også lidt billigere end den anden, jeg har kigget på, men den er samme watt. Den er 750 watt, og den er gold efficient. Det vil sige, at den udnytter strømmen pisse godt. Og den ser fed nok ud, og der er masser til kabler, og den skulle ikke larme med blæser osv. Så den tænker jeg sgu, jeg bestiller nu. Der er sikkert nogen, der tænker nu, Futte, har du fået en helt ny stol? Og det troede jeg også lige, da jeg så pakken, men de har simpelthen bare taget kassen fra en hel stol, og så bare puttet den der fucker der nede i. Jeg tænker nu, vi skal samle den. I
Yes, nu har der lige optaget et helt klip, hvor altså, der er intet af det fokus. Det er så fucking kogen. Jeg forstår ikke, hvad fanden problemet er. Fordi nogle gange så virker det helt fedt. Prøv at se, nu virker det sikkert fint nok med fokusen. Det er sgu lidt noget lort. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Fordi jeg synes ikke lige, jeg har råd til at købe et nyt objektiv. Fordi det fungerer jo godt nogle gange. Så det er sgu lidt noget pis. Men stolen den virker perfekt nu. Altså, den kører bare lækkert. Jeg kan køre op og ned på den. Altså, det er bare... Det har jeg ikke kun i sindssygt lang tid, fordi den altid stort set næsten har været i stykker hele tiden. Og den fungerer lækkert og sådan noget, og jeg kunne sgu ikke helt få den der pumpe-ting på der. Fordi lige så snart jeg satte den op på stolen, så sad den ikke ligesom fast, for så kunne jeg til at rive stolen op, og så røg den af selve stolen. Så fik jeg stolen vendt op, så jeg kunne sidde i den, og så lige så snart jeg sad i den, så tror jeg, at den klikkede sig selv lige på en eller anden måde. Og nu virker den bare perfekt, og den er jo dejlig at sidde i nu. Det er fandme dejligt at have en ordentlig fungerende stol. Det er sgu lækkert. Men ja, jeg tror, jeg skal spise lige om lidt, og så skal vi... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Nå, folkens, jeg er rundt klokken af endnu. Der er ikke sket så meget i dag. Sådan er det. Det kan vi gøre så meget ved. I morgen er det juleaften, eller det er faktisk i dag, fordi den er over 12. Så glædelig jul alle sammen. Håber, I får en dejlig juleaften. Og så, ja, selvfølgelig kommer der vlog i morgen. Dog, så tror jeg ikke, jeg kommer til at filme så meget af det, fordi jeg gerne vil være sammen med familien og bare hygge. Og ikke skulle tænke på at skulle filme noget. Måske kan det være, at jeg lige får lavet nogle stemningsbilleder eller noget. Men selvfølgelig bagefter skal jeg nok vise jer, hvad jeg har fået og så videre. Så ja, håber I får en god jul, og vi ses igen i morgen. Hej hej!